did it again. Hey guys, velkommen tilbage til den danske kanal. Jeg er tilbage fra Dubai, og det har været en helt fantastisk tur. Jeg savner det allerede, jeg vil så gerne tilbage lige nu. Oh. No jokes guys, det var nok en af de mest nødvendige ture, jeg nogensinde har været på, fordi at jeg bare kunne slappe af. Jeg var sammen med min søster, jeg hyggede mig, jeg havde en uge i paradis. Altså, det var bare så freaking fantastisk. Men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. I dag er det en unboxing på en ting, som jeg købte i Dubai. Og det var virkelig ikke meningen. Og det er nok en af de mest impulsive køb, jeg nogensinde har lavet, når det gælder sådan designer ting. Fordi jeg havde egentlig ikke planlagt at købe noget overhovedet, for jeg var sådan helt, jeg skal bare afsted og chill og sådan nogle ting. Jeg ikke bruge for mange penge, bare slappe af og så videre. Og så kommer jeg hjem og har brugt næsten 40.000. Ja! Jeg hader, at jeg har et svagt og meget, meget øm punkt, når det gælder designertasker. Og især limited edition. Oops, I did it again. Ej, det er så lang tid siden, jeg har købt noget designer, halløj. Okay, udover min Balenciaga sneakers, så er det lang tid siden. Men som I kan se, så har jeg købt mig et item fra Louis Vuitton. Og som I nok også godt kan høre, så er det en taske. Og forhistorie er egentlig bare, at det var min søsters fødselsdag, og vi skulle ind og egentlig finde nogle ting til hende. Så vi gik ind i The Dubai Mall for ligesom at ose og se på en masse lækre ting. Også fordi, at The Dubai Mall er vist nok det største mall i hele verden. Og det var freaking amazing. Jeg kunne bruge timer, like... Ja, yeah, okay, jeg kunne bruge dage derinde, okay? Og så ville skæbnen jo og Cammy have tænkt om, jeg skal da lige ind i Louis Vuitton, det vil jeg da gerne. Ja, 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 I skal bare kigge, jo. Jeg ser så en taske og nogle sko, men tasken, lad os snakke om tasken, hvor det er sådan, jeg tænker, ej, den kunne jeg bare godt tænke mig, men bare den havde været i en anden farve. Og jeg vidste jo, at der havde været en anden model af den, så jeg, dum som jeg er, i stedet for bare at vælge at sige, at jeg lader det ligge, for jeg skal ikke have noget alligevel, så spørger jeg ekspedienten, der er derinde, om de havde den anden model af den, som var sådan en anden farve og så videre, og så hun bare tænkte, yeah, sure, we've got one left, you know it's limited edition, right? Så hun kommer ud med den her nye flotte taske, som jeg har lige her selvfølgelig, og min tanke går bare, I see it, I like it, I want it, I got it, I want it, I got it. Okay, men inden I got it, så var jeg sådan en, jeg blev nødt til lige at prøve den på og prøve at have den sådan, I ved hvordan det er med tasken, man skal lige se om den passer til sådan en stil og en selv og sådan ting, og tasken var bare perfect, det var sådan, it's a match. Og jeg var bare sådan, yes! Og så var experience sådan, ja, den koster det og det og det, og så var jeg bare sådan, jeg tænker lige over det. Så hun har bare tænkt, oh sure, that's fine, yeah, it's fine, think about it, but just know that this is the last one, and this is limited edition, it won't come back again. Og det er det værste, en ekspedient, eller bare nogen mennesker generelt kan sige til mig, fordi lige så snart jeg hører, der er noget af limited edition, jeg har det på samme måde med makeup, så skal jeg have det. Der er et eller andet med den der følelse af eksklusivitet ved at vide, at der kun er et vist antal lavet af det her produkt, eller hvad det nu end er, man har, ikke? Men min søster og jeg gik ud af Louis Vuitton og gik og kiggede lidt i nogle andre butikker og så videre, og jeg kunne bare ikke få den taske ud af hovedet. Altså, er det dumt eller hvad? Og det er jo rigtig, rigtig mange penge. Altså, rigtig mange penge for én taske. Overvejt lige, den kostede mere end Chanel-taske. Og jeg har igennem så mange måneder gået og sparet op til at kunne købe mig selv en Chanel-taske, så, og det har jeg ikke gjort endnu, fordi den har ikke været available. The life of Cammy. Og af en eller anden årsag, så er den der Chanel-taske bare ikke så vigtig for mig længere, og det lyder virkelig mærkeligt, men jeg tror, det er det der med, at jeg ved, at Chanel-tasken, det er et af de items, som altid har været der, som altid vil være der, og som du altid vil kunne få fat på et eller andet tidspunkt i dit liv. Men lige nok med den her Louis Vuitton-taske, som sagt, fordi det var limited edition, så er jeg bare sådan helt, det er kinda nu eller aldrig. Så jeg havde en del soul searching med mig selv, snakket med min søster, min mor og så videre. Og jeg nåede egentlig til den der idé om, at ej, ved du hvad, det skulle få mange penge. Men så er jeg bare sådan, men ved I hvad, jeg vil gerne lige se den en gang til. Bare lige se den, altså bare lige se den. Og hvad sker der så? Jeg ender med at gå ud med tasken. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var bare som om anden gang, hvor det var sådan, jeg stod, men så jeg kiggede bare på min søster, og jeg var sådan, jeg tror sgu, det tager den. Og lige pludselig har jeg den der out of body experience, hvor det er sådan, jeg ser mig selv køre med kreditkort igennem, og så købe tasken. Ah! Det er et af de mest impulsive køb, jeg nogensinde har lavet, men jeg vil så også til gengæld sige, at det er et af de køb, der har gjort mig allergladest, fordi det var så impulsivt, og det var bare sådan en lidt sådan love story. Anyway, jeg synes bare lige, at jeg skulle have forhistorien for, hvorfor jeg købte tasken, og hvordan jeg fandt den, og så videre. Hvis det nu er sådan, I selv sidder, og når det er sådan, jeg har set den og tænker, I need that in my life! Så må jeg nok desværre sige, at jeg ved, det er limited edition, og jeg er ikke sikker på, at man kan få den længere. Først og fremmest, så kommer alle Louis Vuittons ting jo, de er super fine poser, og jeg elsker farven. Den er sådan en
brændt orange, og så var det blå heroppe. Jeg synes bare, det ser mega nice ud, virkelig sofistikeret, og det gør også bare, når du går med posen, du føler dig sådan lidt ekstra. Og her er selve babyen, og som I kan se, så er den jo ikke specielt stor. Det er en taske, og det er min lille baby, der ligger herinde i, og jeg kan slet ikke... Åh! Og endnu en gang har de bare pakket den super, super fin. Jeg elsker, hvordan de sådan virkelig har gjort noget ud af det. Og det er det, jeg faktisk sådan elsker ved at købe designer ting. Det er, der er altid attention to detail. Også bare, at du får sådan en lille fin boks med, som du altid kan have. Jeg kommer jo ikke til at smide den her boks ud. Altså, jeg kommer til at beholde tasken her i, sådan, så den altid er godt beskyttet. Det er det, du får ekstra, når det er, som du køber designer ting. Det er detaljerne, det er eksklusiviteten. Og som I ser, så er der sådan en lille fin kort her, og jeg har lige åbnet det, og der er absolut ingenting i, så jeg tænker bare, det er sådan en lille fin detalje, de har lavet, men det kan jeg egentlig ret godt lide, det er meget cute. Lad os unboxe. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så spændt lige nu, fordi jeg ved jo godt, hvad der er i boksen, men lad os få den åbnet. Den er en lille fin pose her, som I kan se, men lad os få den ud. Jeg kan godt lide, der er stor Louis Vuitton, men lad os få tasken ud. Here's my new little baby. Navnet på tasken er Mini Petite Malle. M-A-L-L-E. Jeg er ikke sikker på, om det er Malle eller Malle. Men det er i hvert fald navnet på tasken. Og som sagt, så er det her en limited edition udgave. Og jeg synes bare, den er så super, super, super fin. Og det gode ved tasken, og det som jeg egentlig sådan faldt for, det er jo, altså som I kan se, at den jo ikke er særlig stor, men jeg elsker formen på den, at den er meget bokset. Og man kan have den sådan her, sådan så det bare er en clutch, som jeg synes er mega nice til kjoler eller til et eller andet fint. Men du kan også gøre den mere hverdagsagtigt, hvor det er sådan, at der er en strap med, sådan så du kan have den crossbody. Som I kan se her i siden, så er der nogle hængsler, sådan så man kan hænge strappen fast i. Men sådan her ser babyen altså ud, og jeg elsker bare farverne og detaljer. Og det fede ved den her taske er, og det fik jeg at vide, det er, at den er 100% håndlavet. Så det vil sige, at alle detaljerne, I ser her på, alle stenene, alle syningerne, er lavet af én person kun. Så den er 100% håndlavet, og det er det, der gør den så eksklusiv også, og derfor den også er lidt dyrere selvfølgelig. Og så er den kun lavet i meget, meget få eksemplarer. Og så åbner du den ved lige at køre den der lille knap til siden, så åbner den strappen her, og så kan man åbne ind til det lille rum. Og som I kan se, så er strappen her, den er sådan rigtig, rigtig fin længde faktisk, og den kan også justeres i længden, men strappen har bare det klassiske logo på sig, og så er den bare super fin og sådan meget dainty. Den er ikke for stor heller, og jeg synes, det klæder tasken rigtig, rigtig godt. Og her er the inside af tasken, og som I kan se, så er der sådan et checkered design herover, hvor der står Louis Vuitton. Og på den anden side, der er der en lille bitte lomme her i siden. Jeg tænker, man eventuelt kunne putte et kort der i, eller sådan en stil, men som I kan se, så er det jo ikke, fordi der er sindssygt meget plads i tasken, og det er jo heller ikke det, der egentlig er meningen med den. Det er jo meningen, det skal være en form for lille clutch. Og der har jo været en ret så crazy trend med, at taskerne de skulle være så små som overhovedet muligt. Det er ikke den trend, jeg som sådan er gået efter, men jeg synes bare, at selve stilen af tasken er helt fantastisk. Og så kan jeg bare godt lide, at det ligner sådan en lille travel box, du har med dig. Altså, jeg synes bare, at den er så fin, og farverne er bare 100% min stil lige nu. Altså, og jeg manglede faktisk en taske, der var lidt mere beige i farverne, og som også var lidt mere sådan speciel og unik. For jeg har rigtig, rigtig mange sådan gode, klassiske designer-tasker, som jeg elsker. Min Balenciaga, min Gucci, alt i den stil. Jeg har også min gamle Chanel, som jeg også er sindssygt glad for. Men jeg manglede et kind of like statement piece, som kunne peppe et outfit op. Fordi jeg føler, at de andre tasker, jeg har, de går nærmest til alt. Hvorimod den her, den pepper altså et outfit op og vil give lidt mere til outfittet. Og nu tænker I nok, men hvad fanden kan du have der i, Cammy? Altså, der er jo ikke plads til særlig meget i den. Men jeg kan jo godt have min telefon der i. Jeg kan have min lille kortholder der i. Jeg kan have sådan de der små vigtige ting, mine nøgler og sådan nogle ting. Selvfølgelig kan jeg jo ikke have et ekstra par sko, eller en sådan stor hårbørste hernede i, eller en masse makeup. Men som sagt, er det jo heller ikke det, tasken er lavet til. Så jeg synes egentlig, den har en fin størrelse. Det er det, som jeg tænker, jeg vil bruge den til. Og jeg ved godt, der er mange, der har siddet og tænkt, har du brugt så mange penge på det? Men ja, det har jeg. Og det gør mig freaking glad. Jeg kan lige prøve at tage strappen på, sådan så I kan se det. Så er strappen kommet på, som I kan se, og den er altså ikke for lang overhovedet. Det er sådan en rigtig, rigtig god længde. Og som jeg også sagde tidligere, så kan den justeres herover, hvis man synes, den er for kort eller for lang.
Men rigtig, rigtig fin detalje, synes jeg. Og som sagt, så sidder den jo bare her i siden, og jeg synes, det passer rigtig godt til tasken, faktisk. Og en lille ekstra sød detalje er jo de der små ekstra, der er herovre på siden. De er ikke andre steder, men de er altså bare super, super fine, og de gør altså bare lige det der ekstra der til tasken. Hun er et lille love item, my little love story from Dubai, og det fede er jo også, når sådan, du køber sådan nogle ting her fra Dubai eller andre steder, du har været. Du glemmer aldrig nogensinde turen, og du glemmer heller aldrig nogensinde, hvordan eller hvornår du sådan købte tasken eller det item, du nu har købt på din rejse. Så hun vil altid minde mig om Dubai og tanken om, at hun er fra Dubai. Altså, hun er eksotisk, hallo. Og nu glæder jeg mig bare sindssygt meget til endelig at kunne bruge tasken, fordi jeg har sådan ventet med at bruge den, indtil jeg lavede den her unboxing-video. Så jeg håber virkelig, I kunne lide den her video, og den har været informativ og sådan nogle ting, og at I synes, tasken den er cute, I må meget gerne efterlade en kommentar nede i kommentarfeltet. Jeg ved godt, den ikke er for alle, og jeg ved godt, det er sådan et meget, meget unikt item, men for mig er det bare helt genial og helt perfekt, og den passer så godt ind i min taskesamling. Men jeg tror faktisk, det var det, guys. Jeg skal nok efterlade, hvis jeg kan finde den. Links nede i beskrivelsesboksen. Efterlad gerne en kommentar, hvor der sådan, I fortæller, om I kan lide tasken, og hvad I synes og sådan nogle ting. Altså som sagt, det er min lille baby, og jeg vil sige, uanset hvad andre siger, så betyder hun bare sindssygt meget for mig, og hun er helt klart et drømmekøb. Og så kan vi begynde at spare op til Chanel-tasken igen. Hun kommer på et tidspunkt, Chanel-tasken kommer på et tidspunkt, men Malle træk sgu mere i mig den her gang, må jeg indrømme. Så, men i hvert fald, tusind tak, de er så med. Hvis I godt kunne lide videoen, så giv den et kæmpe thumbs up, subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har. Og husk, at jeg har mine Dubai-vlogs oppe på min internationale kanal. Jeg skal nok linke dem her på skærmen, så I kan gå over og se min tur fra Dubai. Det var helt fantastisk og noget helt unikt, og der skete så mange ting på så lidt tid. Altså en uge, hvor det var sådan, at jeg var igennem alt. Når vi snakker helbred, når vi snakker psyke, når vi snakker glæde, når vi snakker sorg. Jeg var i hele følelsespektrummet igennem. Det var crazy. Men en af de bedste ture, jeg har haft længe. Også takket være Malle. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Husk at følge mig på Instagram også. Det gør mig mega, mega glad. Og husk, at jeg elsker alle sammen mega, mega, mega monsterhøjt. Namaste. Hej.